at man markerer 75 året for Danmarks befrielse. Har jeg lige læst mig frem til. Så der kommer også lys i vinduerne både i dag og i morgen. Og god aften, Buller. Og det handler om tilgivelse i aften, som I jo har læst jer frem til. Og jeg mener jo ikke, vi kan tilgive nok. Jeg er selv inde i en periode her med nogle kraftige udrensninger. Og holder mig meget hjemme og meget for mig selv, hvilket har undret mig lidt. Men jeg fik ligesom forklaringen i går på, at vi alle opgraderer, men nogen mere end andre. Og at der var en, som fortalte i går, han er ikke fra Danmark, at han opgraderer så meget for tiden, fik så mange informationer og koder ind, som gjorde, at han ikke kunne være sammen med ret mange mennesker, selv i en gruppe, som han bor sammen med, som er spirituelle alle sammen, højt vibrerende. Så gik det for meget ind og forstyrrede i hans vibrationsfelt i alt det, han gennemgik lige nu, så han havde brug for at være rigtig meget alene, og han var sammen med 2 mennesker lige for tiden, og han kunne ikke forklare hvorfor, men sådan var det bare. Det kunne han bare mærke. Han skulle beskytte sit rum, fordi der var sådan en proces i gang. Og jeg har oplevet lidt det samme, og det kunne så være forklaringen på, hvorfor at jeg ligesom min sjæl har sagt, at jeg skulle være alene her et stykke tid, fordi jeg er i gang med at opgradere, og det er der sikkert mange af jer, der også oplever. Danmark er besat, vågn op, jeg skriver Buller, ja. Jeg ved det godt, Buller. Det er lige nemlig. Men så der sker rigtig meget på de indre planer, og tilgivelse vi kan godt tilgive, jeg har tilgivet mange gange og siddet og arbejdet med det, men der kommer et tidspunkt, hvor man kommer så dybt ind i tilgivelse, og man virkelig forstår helt og holdent, hvad det handler om, og hvor vigtigt det er, fordi det ikke kun er for ens egen skyld, for den andens skyld, det er for begge parters skyld. Og at det faktisk forløser karma og gør, at vi ikke behøver at komme ned i de her konstellationer med de andre mere. Så det forløser virkelig. Og der er jo en del, der for tiden mener, at der kommer noget hjælp udefra i alt det, der foregår. Som Buller skriver, at Danmark er besat. Så på mange måder er det jo mørket, der har styret og stadig gør det. Men nogen mener, at der kommer noget hjælp udefra og redder os eller gør noget for os. Jeg har den overbevisning, eller den mening, at det kommer indenfra. Og det derfor er mere vigtigt end nogensinde, at vi virkelig får ryddet op i de her gamle energier. For eksempel som vi arbejdede med torsdag den 31. Var det ikke det, jeg skrev? Hvor vi arbejdede med at opsige kontrakter med mørket, og bevidst eller ubevidst, som vi har lavet i tidligere tider. Og så vil de fleste sige, at jeg har ikke noget med mørke, jeg har for længst valgt. Ja, men derfor kan der godt ligge noget ubevidst på de indre planer, som ligger og forstyrrer os hele tiden. Så det er vigtigt at få ryddet ud i det, for vi kan mærke, hvad vores eget, hvad mine egne tanker, hvad mine egne følelser, hvor står jeg selv, og hvad er noget, jeg samler op, hvad er andres. Både de programmer, vi har fået lagt ind fra barndommen, igennem de voksne autoriteter, der har fortalt os ting og sager, som er kørt videre, men også mørket, der ligger i kulissen, og måske stadig har en åbning til os på en eller anden måde, fordi vi ikke har fået gjort op med det og sagt helt og holdent, jeg har min frie vilje, jeg er beskyttet af Gud, Gud har givet mig min frie vilje, og derfor så er det slut, jeg opsiger det. Og det gjorde vi så den 31. Og det samme med tilgivelse. Vi kan også måske mene, at vi har tilgivet mange og arbejder os igennem rigtig mange lag af tilgivelse, men der ligger rigtig mange dybere lag inde bagved. Sådan så vi på et tidspunkt virkelig får sluppet det på et dybt og inderligt plan, og så højner det altså vores energi, og det giver virkelig et løft uden lige. Og nu når vi arbejder sammen med det i aften, så er der også noget, som gavner alle i gruppen, men også alle dem, der er i vores liv, fordi de vil også kunne mærke det løft, når vi arbejder med at få forløst det her og få tilgivet. Og det giver også et løft i den kollektive bevidsthed, eller hvad man skal sige. Det er sådan lidt brugt ord efterhånden, men i vores allesammens energi,
der vil det også give et løft, det vi sidder og laver her. Så det var det, jeg havde at sige om tilgivelse. Og så synes jeg egentlig bare, at vi går i gang. Jeg vil lige kort inden sige, at jeg lige har haft et par øjenmigræneanfald, og overvejede, om jeg skulle aflyse i aften, men jeg blev enig med mig selv om, at det vil jeg ikke gøre. Jeg må guide videre, hvis det kommer. Men skulle det dukke op, jeg tror ikke, det gør, men skulle det dukke op, så lige diskret klikker lidt med musen, og så sætter jeg bare det der stille billede på og fjerner kameraet. Fordi så er det rarest, at jeg sidder for mig selv, men jeg skal nok guide videre så godt jeg kan, hvis det skulle opstå. Men det var det, så rigtig hjertelig velkommen til alle, der er dukket op her. Det er dejligt at se jer, det er dejligt, at I vil være med. Og vi starter ud med at tage et par minutter på egen hånd til at lige falde godt ned i sædet og falde til ro og lukke øjnene og komme ind i en tilstand af i hvert fald ro, og man kan parkere tankerne lidt udenfor. Og så mødes vi om et par minutter. Så er jeg tilbage igen. Vi samler os i gruppeenergien. Der er allerede et rigtig flot, dejligt felt af rigtig god og smuk energi. Men vi kan lige samles i hjerterne og i bevidstheden i gruppefeltet. Vi sidder i en rundkreds. Og der er lagt en meget smuk energi ud til os af sådan en helt nærmest lysende, gylden energi. Det er ikke den her mørke guldfarve, men sådan lysende, lidt transparent. Og en meget smuk, varm, hvid energi, så nærmest lidt mælkefarvet. Og så er der dukket en fantastisk kvinde op. Jeg plejer ikke at påkalde mestre eller noget, men en gang imellem bliver overrasket, så dukker der en op. Og hun har det mildeste ansigt, og jeg tror faktisk, det er Moder Maria, der er med os, som støtter i den her tilgivelsens energi. Og som siger, det er et meget, meget vigtigt emne. Det er meget vigtigt at få ryddet ud i de her gamle nag og gamle ting, der kan ligge også fra tidligere inkarnationer. Ting, vi måske ikke er bevidste om. Og der er et ordentligt løft i energien, og der er lagt en meget fin beskyttelse omkring hele gruppen. Du kan beskytte dig også individuelt, hvis du har brug for det.
med din egen farve eller på din egen måde. Men ellers så er der en kuppelformet, nærmest som de her kupler, der er på tagene i Rusland og andre steder. Med de her runde tage med en lille spids op. Sådan en form er der rundt om os. Og fra spidsen af den her tragt strømmer der lige så stille og roligt ned tilgivelsens energi til hjælp og støtte. Så vi også får hjælp fra lysholdet, fra lysarbejderne og fra Moder Maria. Til at højne, løfte hele gruppen i en højt vibrerende energi af tilgivelse til hjælp. Og nu kan du sidde lidt for dig selv og tage nogle dybe indåndinger og ånde den her tilgivelsens energi ind igennem næsen, dybt ned i din næsebor, dybt ned i dine lunger, helt ned i maven, og mærk hvordan den fylder dig, hele dit energifelt. Løfter alle dine celler, hele din bevidsthed og åbner dit hjerte. Og hver en af os får lagt det i skødet. Hvis du har lyst, en flaske fra Aurasoma, som indeholder nogle højt vibrerende energier også. Og den hedder Crystal Cave Heart Within the Heart. Og den består af 2 energier, og det er den smukkeste turkise farve, der ligger øverst i flasken, og nederst ligger der en vidunderlig, dejlig, smuk, skøn, vårgrøn farve. Og de 2 energier her, de åbner hjertet op. Den grønne åbner hjertet, så du kan tilgive fra dit hjerte. Men den åbner også halschakraet, så meget som du nu kan overkomme. Ikke mere end det. Sådan så du kan med ord, også med dine tanker, som er også ord, kan udtrykke den her tilgivelse. Så det er kærlighed plus de ord, du siger, de tanker, du gør dig. Og den hjælper dig med at komme dybt ind i hjertet. Og dybt ind i din bevidsthed. Og hjælper dig til at hente ting frem, som du måske har glemt eller lagt låg på. Også ting fra forrige liv. Det er ikke sikkert, at du behøver at se dem decideret, men man bringer dem op i energien, op i dit energifelt. Så du også kan tilgive ikke alene nogen fra det her liv, den her inkarnation, men også fra mange andre tidligere inkarnationer. Så nu går vi i gang, og det vi starter med, det er
at tilgive det, som andre har gjort dig. Det kan være sårende bemærkninger, det kan være ubehagelige overgreb, det kan være verbalt, det kan være på mange måder ikke har gjort noget specielt godt imod dig. Og noget, som du bærer rundt på, som nærer dig, eller som har givet dig nogle traumer, eller nogle tanker, du har svært ved at slippe. Og det er både fra det her eller tidligere liv. Det kan være, at du kan huske nogle af dem. De mennesker, du ved, hvem de er. Så dem kan du tage med ind og tilgive. Men også tilgive alle dem, som du ikke lige umiddelbart er bevidst om, men som du i hjertet kan nå. Som du ikke ved af, men energien ved det, Gud ved det, dit højere selv ved det, deres højere selv ved det. Så energien skal nok finde hen der, hvor den hører til. Og du kan sige, du kan bruge de ord, jeg siger, du kan bruge nogle andre ord også. Men det er vigtigt, at du siger det i tanken, eller siger det højt, at jeg tilgiver dig. Jeg tilgiver dig for alt, hvad du har gjort imod mig. Det var altså i dette liv, eller i tidligere liv. Så tilgiver jeg dig. Og husk på, at tilgive er ikke det samme som at acceptere det, den anden har gjort. Men det er simpelthen at sætte dig og den anden fri. Og du kan sige, at jeg sætter dig fri af alle bindinger og fri af al skyld. Du skylder mig ikke noget, for jeg tilgiver dig. Jeg tilgiver dig fra mit hjerte til dit hjerte. Fordi du vidste ikke, hvad du gjorde. Jeg tilgiver dig alt. Og jeg tilgiver dig, fordi jeg elsker dig. Og du er fri. Og så kan du sidde et lille øjeblik her og tilgive. Du har måske brug for at sige det her til nogle mennesker, som du kender. Det kan også være, at du har brug for at samle dem alle sammen og sende den her energi og sende den her tilgivelse. Så det får du lige et stykke tid til på egen hånd.
Og sammen med tilgivelsen kan du også sende kærlighed med. Det kan være en lyserød rose. Du rækker den, eller at du mærker kærligheden fra dit hjerte til den anden. Og mærk, hvordan energien den lettes imellem jer. Og det er ikke sikkert, at du behøver at have fysisk kontakt eller være bedste venner med de her mennesker bagefter. Der er noget, der hedder kemi. Der er noget, der hedder sjælevenner. Men det at tilgive, det er også, at vi kan være sammen. Vi kan være i samme rum. Vi kan respektere hinanden. Vi kan møde hinanden i respekt og i anerkendelse. Og i frihed, ikke mindst. Med fred i hjerterne. Så nu går vi over til næste punkt, der hedder at tilgive, eller jeg beder om tilgivelse for det, som du har gjort mod andre. Det kan være nogle ting, du har sagt eller gjort, som også har ramt dem, både for det her liv, men også fra tidligere liv. Så kan du kontakte dem i hjerterne, og dem i din bevidsthed. Det kan være, at du kan huske dem, det kan være, at du ikke kan huske dem, men energien skal nok finde hen der, hvor den anden er. For vores sjæle, på sjæleplanen, der ved vi godt, hvad der er sket. Så vi ligesom har kontaktet dem i tanken og hjerterne, så kan du bede dem om tilgivelse og sige: tilgiv mig. Undskyld for den skade, jeg har påført dig. Tilgiv mig, fordi jeg vidste ikke på det tidspunkt, hvilken skade jeg egentlig gjorde. Men det gør jeg nu. Så tilgiv mig. Jeg elsker dig. Og jeg beder dig om at sætte mig fri af al skyld. Jeg ønsker dig det bedste. Jeg elsker dig. Og jeg ønsker dig Guds fred. Det kan være, at du kan mærke, hvordan freden sænker sig, både omkring dig, men også omkring de andre.
kan også sende en fredsdue afsted. Hvid due. Forestil dig måske, der er et bur med hvide duer, og du sætter dem alle sammen fri. Ser dem flyve op i himlen, ud i friheden. Som symboliserer alle de sjæle, som bliver sat fri. Og nu går du over til at tilgive dig selv for det, du har gjort mod dig. Ved at holde fast i de her bindinger. Gjort ting, som du er blevet klogere af, som du har lært af. Så der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Men det er bare nu, du virkelig har lyst til og ønsker at sætte dig fri. Og sætte dig selv fri også. Så du kan sige til dig selv, undskyld. Det kan være, at du har brug for, at du ser dig selv over for et spejl, eller oplever, at dit højre selv kigger ned på dig, der sidder der i stolen, eller ligger på sengen, eller hvor du nu befinder dig. Det kan også være, at du bare mærker det inde i hjertet, dybt inde i hjertet. Jeg siger undskyld for det ondt, som jeg har gjort imod dig. Sig til dig selv, at jeg tilgiver mig for at holde mig selv fanget fast i de her bindende energier, de her bindinger. Undskyld. Jeg tilgiver mig for at holde fast i vrede og i fordømmelse og i nag og i bitterhed. Jeg tilgiver dig det alt sammen, til du vidste ikke bedre. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig hele mit hjerte. Jeg elsker dig for alt. Alt hvad du er, og for den du er. Jeg tilgiver dig. Jeg tilgiver mig selv. Af hele mit hjerte. Jeg er fri. Du kan måske forestille dig symbolsk, at du er et guldbur foran dig med en hvid due i. Der har, jeg ved ikke om det er et laurbærblad, den har i munden, eller strårøl i næbet. Forestil dig, hvordan du åbner buret og sætter den her due fri, og den flyver ud i friheden. Ud mod den blå himmel og den smukke gule sol og hvide skyer. Og oplev, hvordan friheden sænker sig i hele dit hjerte, i hele din krop, i hele dig. Og elsk hele dig. Alle sider
alle sider i dig. Tilgiv dig selv for de ting, du gjorde på det tidspunkt, du gjorde det, hvor du ikke vidste bedre. Og tak for de ting, som det har lært dig. Også de ting, du har lært i de her konstellationer med andre mennesker, hvor der måske har været nogle gnidninger. Også det har lært dig noget. Det har også lært den anden noget. Men der er ikke brug for det længere, for du har lært den lektie, som du var meningen, som din sjæl synes, du skulle lære. Og hvis du har lyst til det, kan du også bede Gud om tilgivelse. Når du tilgiver andre, så bliver du også tilgivet af Gud. At Gud er altid tilgivende og favnende. Og særligt når vi ligesom forstår, hvad vi har gjort og erkender det. Men hvis du har lyst til det, kan du også sige til Gud, eller hvad du nu kalder det, universet, source. Kære Gud, tilgiv mig for alt, hvad jeg har gjort af ondt mod andre, men også for det ondt, jeg har gjort mod mig selv. Og med andre, det kan både være mennesker og dyr, naturen. Jeg beder dig om, kære Gud, at du velsigner hver og en af dem, som jeg har gjort ondt. Men at du også velsigner mig med frihed og Guds fred, der overgår enhver forstand. Tak. Og hele gruppefeltet, det former sig til en stor, hvid lotusblomst, som rækker ud med sin kronblade og berører hver og en, der er med nu her, og også på replay. Den bringer Guds fred. Og kærlighed i sin reneste form. Det er der, hvor man erkender, at det ondt, man har gjort andre, det har lært en noget. Og vice versa. Hvor man erkender, at vi kan alle sammen træde ved siden af. Vi kan alle sammen komme til at gøre ondt mod hinanden, fordi vi ikke vidste bedre på det tidspunkt, eller fordi vi skulle lære noget af det. Men når vi er i hjerterne, så er vi brødre og søstre alle sammen. Og at kærlighed er det, der binder alting sammen. Og kærlighed består også af tilgivelse. Kærlighed er ikke bare én ting, den har mange facetter. Og en af de store, meget vigtige facetter, som der er i kærlighed, det er tilgivelse. Man kan tilgive sin næste. Det var også det, Jesus gjorde, da han hang på korset, til at tilgive dem fader, til de vidste ikke, hvad de gjorde. Eller hvad de gjorde.
dermed så har man også sluppet den her binding til vedkommende og lukket kærligheden ind. Så nu gør du dig klar til lige så stille og roligt i dit eget tempo og træk din energi ud af gruppefeltet, din bevidsthed ud af gruppefeltet. Vi kan lige takke hinanden. Tak for hinandens tilstedeværelse. For hinandens tilgivelse og kærlighed. Tak Moder Maria, der dukkede op og var med. Tak Gud for at løfte og bære det hele. Tak alle vores brødre og søstre i lyset, som var med os. Og så trækker du din energi lige så stille og roligt din bevidsthed og ind i din dagligdags bevidsthed. Måske tager nogle dybe indåndinger, kommer godt ned i dit sæde, godt ned i dine ben, mærker dine ben, dine fødder, underlaget under dine fødder, underlaget under dit sæde, og bliver mere og mere nærværende. Og når du er klar til det, så kan du åbne øjnene. Så velkommen tilbage. Og tak herfra, fordi I var med. Og jeg ønsker jer en fortsat god aften.